Jeg har spillet på landsholdet i snart 10 år, et år 10. Og de fedeste kampe, jeg har spillet, det var Vejle i 19 til EM. Og jeg er sikker på, at VM bliver endnu federe. Der bliver flere tilskuere, mere gang i den og bedre hold. Så det bliver pisse fedt. Jeg glæder mig så meget. DGI-huset nede midt i Vejle. Masser af energi, masser af liv. Jeg glæder mig utrolig meget til at komme ned og se det her den 10. til den 16. oktober. Vi rammer hårdt. Lyden er vanvittigt. Det lyder, som om vi er ved at brække hinanden. Det er en sport med smæk på, og det går stærkt, og I kommer ikke til at kede jer. Jo flere vi er, jo bedre, men endnu bedre, så kan vi jo give kæmpe støtte til landsholdet, når de skal på gulvet. Og det er jo os, der skal med til at løfte dem hele vejen, og helst til finalen selvfølgelig. Det går vi efter. Efter de paralympiske lege i Tokyo fik vi lidt smag for det der med at vinde over de bedste i verden. Jeg tror, holdet kommer med en følelse af, at vi kan hamle op med de bedste og forhåbentlig blande os i toppen og måske endda hive en medalje med hjem til Danmark. Som vejleborger, der vil du helt sikkert ikke kunne glippe af det her. Altså, det bliver så stort, og det bliver actionfyldt, og det bliver fedt. Det, der er fedt fra min synsvinkel, det er, at mine børn kan få lov til at se noget andet end den sport, de er vant til at se i fjernsynet. De får lov til at se en anden side af idrætsverdenen også. Det synes jeg er fedt. Vi skal bare vælge alle de kampe, vi husker skal spille. Altså, det er vores mentalitet. Der skal fuld hus hernede, der skal damp på, og vi skal bakke drengene op og pigerne, når de skal spille hernede om verdensmesterskabet. Så på med skoene og jakken, og så kom hernede og støt vores landshold.